Enzymer. Her ser vi et enzym, og et enzym det består af en proteindel, som er det her, og så består det af active site, som er det, jeg lige tegner her, hvor et substrat skal komme og binde sig, og så består det af en kofaktor. Og en kofaktor, det kan være et koenzym, som sidder i active site. Tegner vi her. Det er koenzymet. Ja, og at når det sidder her, så får proteinet det sådan en form, så at et substrat her, det kan komme og binde sig. En anden kofaktor er en enzymaktivator, som sidder et andet sted på enzymet. Og det kunne være her. Her kommer der en enzymaktivator og sætter sig. Ja. Og når den sætter sig, så ændrer enzymet struktur, så at substratet det kan binde sig i active site. Ja. Så findes der også nogle hæmmende faktorer på enzymet. Der er enzymhæmmere, og der er de her kompetitive hæmmere, og så er der de non-kompetitive, eller ikke-kompetitive hæmmere. De kompetitive hæmmere, det er konkurrerende hæmmere, som konkurrerer med substratet om pladsen i det aktive centrum. Og det gør de ved, at de sætter sig i det aktive centrum. Den sætter sig for eksempel lige her. Det er en kompetitiv hæmmer. Og det gør så, at substratet ikke kan komme og sætte sig. Så enzymet ikke kan katalysere processen med det her substrat og få de produkter ud af det, der er meningen. Ja. Og en ikke-kompetitiv hæmmer, de sætter sig, hvor enzymaktivatorerne de skal sidde. Altså her havde vi en enzymaktivator, så i stedet for, så kan der sætte sig en ikke-kompetitiv hæmmer. Og den ser lige sådan her ud. Og på samme måde så gør det så, at enzymaktivatoren den ikke kan komme og sætte sig, så enzymet ændrer struktur, og substratet kan passe ind i det aktive center. Ja, så her kan vi så se, hvordan et enzym det virker. Det virker på den måde, at her har vi enzymet. Så skal det skal katalysere en eller anden proces, hvor et substrat det bliver enten nedbrudt eller opbygget til nogle andre produkter. Og det sker ved, at substratet det jo binder sig her i det aktive site. Så det kommer her og sætter sig, og det passer som hånd i handske. Og så bliver det til et enzym-substrat-kompleks. Næste step, det er så, at enzymet det laver processen, og det er her for eksempel, at den nedbryder, nej, det hedder ikke nedbryder. Den klipper. Vi siger, den klipper substratet over til 2 nye produkter, som den så frigiver igen. Og så har den så lavet sin funktion. Og hver enzym har kun én bestemt proces, den kan katalysere. Så har pH og temperatur også en indflydelse på, hvor godt enzymet virker på enzymaktivitet. Og enzymaktiviteten den varierer med temperaturen. Ved 0 grader så er aktiviteten ved de fleste enzymer meget lille, fordi molekylerne de ikke bevæger sig ret meget. Men når temperaturen så øges reaktionshastigheden også, indtil den optimale temperatur den nås, hvor reaktionen forløber hurtigst. Og den optimale temperatur den ligger omkring 35-45 grader Celsius.
I hvert fald for de enzymer i vores kroppe, fordi det er vores kropstemperatur, den er omkring 37 grader. Stiger temperaturen mere, så falder enzymaktiviteten brat for omkring 60 grader, hvor den så går helt i stå. Ved høje temperaturer så ødelægges enzymerne, ligesom andre proteiner, og herved ødelægges det aktive centrum, og enzymet bliver inaktiveret, og det denaturerer. Og den her denaturering, den er blivende, den er altså irreversibel, og den løber kun den ene vej, og enzymet kan ikke blive virkende igen og få sin funktion tilbage. Enzymaktiviteten den er også afhængig af pH. En bestemt pH er optimal for et enzym, og det er forskelligt fra enzym til enzym. For eksempel så enzymerne, vi har nede i mavesækken, de fungerer bedst under en sur pH, hvor enzymer andre steder i kroppen, de kan kræve en højere pH. Ja. pH optimum, ja, den er forskellig som sagt, og ved pH-ændring så tabes enzymaktiviteten, men den genvindes hvis pH optimum genetableres.